Hvad så, Sam? Hey! Velkommen til. Hvad så der? Hej. Cringe. Cringe. Nå, velkommen tilbage til Minecraft episode 3. Ja. Yeah. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde den her serie endnu. Minecraft, vi skal nok ikke kalde den ekspeditionen. Fucking critic. Nå. Minecraft tur og tur. Ja, Minecraft tur og tur. Yeah. Det kalder vi den, også som vi ikke har lavet nogen første tur. Nu skal jeg altså lige huske at have det der træ, til at komme ned i minen. Eller så... Træ? Ja, jeg skal jo have noget træ, så jeg kan lave en workbench og alt muligt. Nå, men jeg ved, er der træ nede i kisten? Nej. Skal du have noget? Ja. Ja. Okay, du får her nu. Jeg skal have nogle stykker. Du kan smide det hele på en gang, i stedet for det der. Hvad? Ikke noget. Om jeg kan smide det på en gang? Det der, det er ikke nok. Okay, nu får du. Okay, jeg smider lige dem alle sammen på en gang. Ja, tak. Værsgo. Er det nok? Det er for meget. Det er for meget. Jeg giver dig det der. Okay, tak. Bare lige så jeg kan lave sådan en her. Fik jeg 23 igen. Okay, vent, jeg skal faktisk bruge noget mere. Wow. Det er fint. Jeg ved ikke, hvor meget det er, men det er fint. Eller, hvad fanden er det nu? Det kunne være, at jeg skulle prøve at lave en af de der. Lave noget med den der mine cards. Nå, ja. Man kan sige, opad er det lidt lige meget, hvordan jeg laver den. Jeg skal bare kunne komme op. Så, men jeg kan ikke huske, hvordan man laver en powered rail. Jeg tror, det er noget, man skal bruge noget guld eller sådan noget. Ja, det ved jeg godt, hvordan man laver for helvede. Men powered rail. Jeg tror, jeg skal bruge guld til det. Og det kan, jeg kan ikke se, hvordan jeg laver det, før jeg har fundet guld. Og nu bliver det også snart mørkt, kan jeg se. Ja. Yeah. Jeg tænker lidt, at jeg laver en saks. Jeg skal kun bruge to. Der slog du dig. Jeg laver lige en saks, og så prøver jeg altså lige at klippe et får. Så jeg kan, hvad hedder det, fordi så kan jeg altså lave en seng nede i minen også. Så jeg kan sove nede i minen i stedet for. Ja, så jeg bare kan gå i seng her. Ja, præcis. Ja, gør det. Hvis jeg kan finde et får. Så behøver du ikke at gå op hver gang. Nej, præcis. Jeg kan ikke finde noget fucking får. Nej, det havde vi også spurgt med at finde det sidste får sidste gang. Det er sådan, når man skal bruge et får, så kan man aldrig finde dem. Nej. Virkelig. Den vil jeg ikke have. Jeg har noget græs. Det sætter jeg sgu igen. Jeg har noget græs. Ja, man kan jo tage græs op. Med en saks. Ja. Bare tage det sådan noget. Nej, hvis du slår på det, så ødelægger det. Sad. Så. Alle får sådan væk, når det er mørkt. Og der er et får. Der er jo virkelig mange zombier, skal jeg lige for det. Ja, det så jeg godt før. Og der er et får herovre. Forhåbentlig får jeg 3 stykker uld af den. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget uld man får ud af dem, når man klipper dem. Er det ikke 3? Det kan godt passe. Jo. Jeg fik i hvert fald 3 der. Ja. Jeg ved ikke, om det er tilfældigt. Nej, jeg tror, det er det hver gang. Jeg skal lige spise det her stykke kød. Fordi det mener du sagde der i den, altså den bane, vi havde med det andet hus. Ja. At du siger, at det er nok med 1 får, fordi det giver 3. Nå ja. Der er lige 2 creepers her. Au. Hørte du det? Det er næsten helt stone cold, det der. Der er lige 2 creepers her. Au. Ja. Har du noget mad inde i huset? Ved. Hvad skal der være med? Det vil jeg rigtig gerne have noget af. Jeg tager det der. Biffers. Så har jeg også en seng. Så går jeg altså bare lige ned i minen, så må du bare lige sige til, hvis du har lyst til at sove. Du har en seng med dig. Fuck, ja. Du kunne jo bare tage der var over. Der var 3 endermans. I starten, eller? Ja, lige foran min mine. Jeg var lige ved at kigge på dem. Nå, foran døren? Ja. Det var lidt nøj. Så skal jeg da i hvert fald ikke derhen. Jo, du skal bare lade mig kigge på dem. Dit angreb er der jo kun, hvis du kigger på dem. Ja. Sætter lige nogle ting her. Kiste.
en crafting table. Laver jeg en. To ovne. Gør sådan der. Okay, fint. Jeg var sikker på, at jeg havde nok. Ja, det synes jeg ikke nok træ. Jeg synes, jeg samler som mere. Man bruger altid meget mere træ, end man tror. Ja, men det er fordi, jeg lige var til over loftet. Nå. Oh. Altså, jeg fik samlet sådan næsten 20 træ, og så lavede jeg det om, men det er overhovedet ikke nok. Men jeg håber, at folk I er glade for at se de her videoer, og forhåbentlig vil I se videre med dem, når vi laver lidt mere. Og når vi kommer lidt længere også, fordi at det er altså lidt dødssygt. Altså hvis Emma havde en lidt bedre computer til at filme på os, så kunne det være, at man kunne filme på begge vinkler og sætte det lidt op. Ja, jeg har bare en Mac. Ja, det er ikke godt. Nej, i hvert fald ikke til at spille på. Ikke til at spille på, i hvert fald. Det kan vi godt blive enige om. Nej, ja, det er jeg også enig med dig i. Det er godt, du er enig. Altså, jeg vil da sige, at Mac, det var god til... Så en Mac er jo god sådan... computer til at skulle skrive på, for eksempel. Ja. Eller hvis man skal redigere film, eller videoer, det er faktisk også rigtig, rigtig godt. Ja. Det brugte de på min produktionsskole, der var det kun en Mac. Det gør vi også på min videopage. Der var det også sådan nogle iMacs. Ja. Fucking... Jeg tror, vores havde sådan 70-tommer til skærme eller sådan noget. 70-tommer? Ja, de brugte fucking store skærme. Shit, man. Ah, okay. Jeg gik jo på samme produktionsskole som Footy. Nå. Før det... efter han var stoppet. Rigtigt. Faktisk lidt grinerende at tænke på. Foothands der. Ja. Nu prøver jeg altså bare den her. Det går fandme lang tid med det der sten, det der stenhakker der. Det er alt for lang tid. Og lige sat noget lys ind i huset. Ja. Spawner monstre. Yes. Jeg kan huske, hvor fanden var det, jeg lukkede af for det der. Var det den vej? Hvor er det bare? Du lige sove inde. Ja, det kan vi godt. Har du en sort seng? Ja. Hvad er det et sort for? There are monsters. Jeg kan ikke engang lægge mig. Nu kan jeg. Han begyndte lige at sige, there are monsters nearby, you can. Det er også nederen. Der falder mange æbler ned på træerne, det er kun godt. Er det ikke også de der lystræer, som der kommer æbler ned i? Det gør der alle træer. Alle træer? Alle træer gør det, mener jeg. Jeg tror kun, det var sådan et bestemt træ. Nej, jeg er ikke sikker på med træer fra junglen. Jeg tror ikke, jungletræer gør. Jeg er ikke sikker. Nej. Det er jo rigtig lang tid siden, jeg har set en jungle i Minecraft. Det er det ikke ved mig. Der fandt jeg også en af de der templer. Nå ja. Hvor jeg prøvede at gå ind, skal, og så var det bare sådan, pas på. Man skal passe, ja, man skal passe fucking på mig, hvor man træder henne. Ja. I det der templer. Nå, ja. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave noget ud af det her. Jeg er faktisk ikke sikker på, om man kan sætte rails op ad trapper. Kan man fandme ikke. Op ad trapper? Ja. Fuck, man. Jeg var ved at falde ned i sådan en mine, der var mega dyb. Ja. Virker det der ikke? Kan man ikke det? Skal man have et stykke redstone for at gøre det sådan her? Hvad er det, jeg laver, mand? En knap. Aktiver den så overhovedet. Og nu tog jeg selvfølgelig ikke den der minecart med ned. Nej, den ligger i kisten. For helvede også.
Hvad fanden er det, man laver en minecart? Er det ikke bare jern? Som ligesom man laver en båd? Jo. Jeg gider ikke lige at lave nu, men... Lad os se. Men... Jeg ved ikke, om den der bliver aktiveret, når jeg gør det. Det ville være fucking dejligt, at bare kunne få sådan en, Let's say, den der... Ja, når man skal op. Når op? Ja. Også ned, men... Ja. Altså, ned der er det nemt nok. Der kan jeg faktisk gøre det med det samme. Nå ja, for at komme op, skal du vel have den der automatisk... Køre, halløj. Ja, hvad ja. Den hedder? Minecart. Minecart. Eller... Togstation, eller hvad fanden man vil kalde det. Togstation. Ja, det er lige hvad man vil kalde det, tror jeg. Så det... Den fanden er det jo, altså... Jeg kan virkelig ikke huske, hvordan man laver tingene i det her spil. Er det sådan der? Er der noget træ eller sådan noget? Jeg kan faktisk ikke huske det. Hvordan laver man rails? Nå ja, den der bog der. Det er en activator rail, det er en detector rail. Men... Åh, fuck, man får mange... Ud af det. Så kan det sgu da godt betale sig at lave dem. Oh. Og en der. Bum, så er der lige lavet 6 af dem. Sådan en vogn nu. Nej, selve bag toget, skinnerne. Nå. Hvor mange laver den ad gangen? 3 eller? 16. 16? Ja. Hold da op. Altså det kræver så også lige, at man bruger 6 stykker jern til det, men stadig. Okay. Yeah. Det var faktisk lidt dumt, at jeg brugte det jern, fordi nu kan jeg ikke lave en jernpickaxe, før jeg har fået noget nyt. 1, 2, og klokken, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, jeg siger. Jeg snakker bare. Jeg er inde i huset. Ah, vi har sgu da noget jern her også, du. Skidesmart. Ja, det har du jo selv fundet. Ja. Men en activator rail. En activator rail. Kan man bruge den samme til at lave... For helvede. Ah, det er fordi... Okay. I gotcha. Og jeg vent, jeg kunne lige så godt lige lave noget. Nogle flere herinde. Hej. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skulle bruge, om det her det er nok. Det finder jeg sgu ud af. Jeg ved bare, at jeg lige skal ned. Jeg tror ikke engang, det er nok, det jeg lavede. Ah. Kom nu, udover. Fuck, det tager lang tid. Sådan der. Så er vi nede. Åh, for helvede. Jeg tror kun, den aktiverer, når man sådan er på den. Ja, ja. Åh, jeg mister liv, hver gang jeg skal af. Hvorfor gør du det? Fordi den den har sådan en lille... Den bugger lidt. Bugger den lidt? Fuck, men det kommer til at tage lang tid, det der. At skulle lave den ordentligt. Med de rigtige rails. Det ser sådan der. Fordi så kan jeg se... De automatiske rails, er de røde? Activator, ja, powered rails, de er røde. Der skal jeg nemlig bruge guld, kan jeg se. Så får jeg hvor mange? Har du fået noget af det endnu? Nej. Nej. Det har jeg ikke. Og jeg får kun 6 powered rails ad gangen. På det tidspunkt. Det er sgu ikke særlig meget. Men jeg kan lige lave den første sådan del færdig her. Så man kan komme op.
Så det kun lige sådan... Så skal vi bare lige have noget guld, så jeg kan, hvad hedder det, komme op igen. Jeg tror også, når jeg skal have lavet noget, noget armor, så kan jeg gå ned i den der mine. Ja, men vi skal også snart have noget mere mad. Ja. Jeg må lige have fundet nogle flere. Der var så mange kyllinger og grise. Ja, det var der også. Men det kan også være, at man skulle vente med at sådan slagte dem, til vi har lavet en farm. Ja. Fordi at det... Så du tænker, at vi måske snart skulle lave en farm? Ja, det tænker jeg, vi kan gøre i næste episode. Ja. Så kan vi både lave en wheat farm og en, en dyrefarm til... Det lyder fancy, wheat farm. Ja, en wheat farm. Wheat. Så skal jeg heller ikke, skal heller ikke bruge så mange rails, før vi er færdige med at lave den her. Hej. Ej, hvad fanden klæder jeg lige? Jo, men det sker, når du ødelægger dem, så ødelægger dørene også automatisk, så det er fint. Jern havde jeg. Kræftet med at lige lave en stak mere. Hvad for en vej var det, skal? Du skal stå udenfor, og så skal du sætte den ned. Jamen, jeg er også enig om, at det ser pænt ud, men jeg troede også, det var sådan. Jeg troede, det var den anden vej, du ville have. Nej, for det ser fucking grimt ud. No offense til dem, der sætter sine døre sådan, men det gør det altså. Det er hver menneskes. Hvad? Det er hver menneskes mening. Det er det nemlig. Og det er vigtigt, at man har det selv. Ja, for ellers så bliver det sgu for, altså... Så bliver det altså for firkantet. Jamen altså, bogstaveligt talt Minecraft. Haha, firkantet. Ej, okay. Kæft en dårlig joke. Men aften halvtræt joke. Ja. Altså, det er sådan noget, når man er en lille smule træt, ikke? Og så synes man bare, nogle flere ting er sjove. Så synes man alt er sjovt. Ikke fordi, jeg synes, jeg er sådan mega træt, men... Det synes jeg heller ikke. Klokken er også kun 8. Virkelig? Mm. Bare sådan, mig. Nå. Jeg synes, vi har nået rimelig mange ting i dag. Det har vi også. Ja. Og nu hvor vi siger, at vi har nået mange ting i dag, så synes jeg også lige, vi skulle sige farvel til vores seere, fordi at det er slutningen på den her episode. Jeg håber, at I er glade for at se den her episode, og glade for at se de andre episoder, ja. Og også kommer til at se videre i fremtiden. Det kunne være virkelig, virkelig fedt. Men mange tak for det, og vi ses næste gang. Ja, hej.